Langt herude vestpå ligger Rømø, en lille vesterhavsperle. Og i modsætning til de fleste andre øer i Danmark, så kan man køre hertil på en dæmning, der er næsten 10 km lang. Her er gummistøvler eller vaders og varmt tøj godt at have på, i hvert fald om vinteren. Vi skal en tur med ud til havets spisekammer for at sanke østers og tang. På turen har vi følgeskab af Sam og Frans, alt imens Tanja tænder op i stenovnen inde i bålhytten. Her skal vi senere sammen tilberede vild mad, også om vinteren. Vi var ud til den nordlige del af Rømø, altså Jura. Og vi var ud til en stor østersbank, der ligger derude. Der vil vi jo se, om vi kan finde lidt lækkert at spise ude. Og vi tager simpelthen det ud, fordi det er en dejlig stor bank derude. Og så fordi vi har en god lavvand, så det kan godt betale sig at gå derude i dag. Det er nemlig ved lavvande, at de store østersbanker tørlægges, og hvor man så bare kan vade ud og plukke østers. Jeg har en purs, og du kan få en purs her, hvis du vil. Vi går et lille stykke på læsiden af diget, før vi for alvor skal ud i blæsten, og Frans fortæller. De kanaler, vi går langs med her, det er jo det her fyldegrav. Og det er jo fordi, man har tavlen af jord herfra og løg op, og så er det blevet til et dige. Og så har man jo ligesom, så er det vel fint. Så kom der store sø i de her fyldegrav lige pludselig. Og det er egentlig ikke fordi, man har skulle bruge mere jord. Det er simpelthen fordi, at så har det været et digebrud i et tidspunkt. Hvis der har været en stor storm, så er diget skyllet væk, og så er vandet fosset ind. Og så har det simpelthen undermineret et stort område, og så er det lavet sø hele vejen ned igennem det fyldegrav her. Og så selvfølgelig oversvømmet af marsklandskabet herinde. Sådan at man kan se, at det ligger nogle enkelte huse herinde. De går, der ligger herinde. De er jo så i far for at blive oversvømmet, eller blive oversvømmet, når det er stormflod, når de er ved brænd. Så man kan faktisk gå og følge de her huller, vandhuller eller søer hele vejen herinde, og så kan man simpelthen se alle de steder, hvor de det er brudt. Nej, prøv at se. Og det er lige det, vi skal ud. Nu er vi jo kommet ud til Østersbanken. Altså det er her, den starter sammen. Og den starter sådan set her, og så fortsætter den jo bare kilometer efter kilometer, den var jo med. Og her kan man simpelthen se, at de steder skulder ved skulder. Altså, vi har... Frans fortæller, at det er Stillehavs Østers. Og historien om dem er, at de første gang blev sat ud i Vadehavet i 1983, i forbindelse med opstart af en østersproduktion på Rømø. Man havde dengang ikke nogen forestilling om, at de ville formere sig i det relativt kolde vand, men det gjorde de. Vi spørger Frans, hvorvidt der er risiko forbundet ved at spise østers. Og han siger, at østers og muslinger lever af mikroalger, inklusiv giftige alger. Men da vandet udskiftes to gange i døgnet, på grund af højvande og lavvande, er risikoen absolut et minimum. Men tjek altid Sundhedsstyrelsens varslinger, siger han. Og ikke samle dem på steder, hvor der er vandudløb, rensningsanlæg eller lignende. Og så kun i måneder, der indeholder et R, altså fra september til april. Jamen, så gå bare i gang. Husk dog lige den lille regel, at du ikke indsamler mere, end der kan være i din hat. Men hvordan kan man se, om en østers er okay? Den skal være lukket. Hvis vi er i tvivl, så plejer vi lige at trykke over dem. Hvis det kommer en lille bitte smule vand ud, ligesom det gør her, så er det jo fordi, den kan godt lukke sig lidt med, men ellers så klemmer den sig bare rigtig godt sammen. Så ved man, at det ligger en stor, stærk muskel derinde, som holder det hele sammen. Den har ikke lyst til at åbne sig. Hvis du kan trykke den, når den åbner sig en lille smule, eller er sådan lidt løs i det, så er den ikke god at spise. Og hvor store må de være? Ja, altså jeg vil godt have navnet, at det har en god størrelse.
fordi at så skal vi ikke åbne, som andet, når vi skal gratinere, vel? Det er selvfølgelig rigtigt. Så sådan en lille bitte en som den her, det ja, vi kan godt tage den med. For mod arbejde. Ja, det er det lidt. Og for lidt fornøjelse. For lidt fornøjelse. Denne her, prøv at se, den var fandme flot. Jeg tror, du har fået et øje for det. Et østers øje. Et østers øje, ja, det tror jeg. Ja, vi skal jo også smage på varerne, skal vi ikke det? Jo, det skal vi. Det er godt nok med vand og briller og det hele, der kan det snart give. Ja. Når vi spiser dem, så plejer jeg at tage dem op med fingre. Ja. Og så handler det om at tygge. Det gør det. Er ikke fantastisk? Ja. Det er snart vandvending, så vi skal lige så stille til hjem igen. Ja. Så er bedre i dag. Ja, vi har også rigeligt. Og så skal vi også lige huske at have lidt tang med hjem. Så vi kan få lidt godt at spise. Jamen, nu har vi i hvert fald noget østers med hjemme. Så nu skal vi hjem til vores lille grillhytte på Tønnesgård. Og så vil vi tilberede dem. Altså gratinere dem alle mulige lækre måder. Og der har vi Tanja stående hjemme. Hun venter i spænding. Hun ved, at vi er forsinket. Det plejer vi at være. Så nu håber vi, hun har gjort det hele klar til os, så det er lun og tør og lækker. Og så vil vi simpelthen hjem og lave noget lækker mad. Naturcenter Tønnesgård ligger i en gammel stråtækt kommandørgård. Og hvorfor det hedder en kommandørgård, er fordi, at ordet kommandør er det hollandske ord for kaptajn på hvalfangerbåde. Det var nemlig sådan, at mange mænd på Rømø tog på hvalfangst i en periode fra ca. 1660 til 1860. Og de tjente rigtig mange penge som kommandører. Pengene blev brugt på at bygge store, flotte, solide gårde, og en del af dem er stadig bevaret. Hej, Tanja. Nu skal vi have åbnet om østers. Og så putter vi lidt forskellige lokale råvarer på. Nogle urter, vi har sanket her på Rømø. Blandt andet noget smalbladet timian, som vokser rigtig meget i plantagerne. Og faktisk også ud lidt i klitterne. Og så æbler og nødder og løg, fordi det er i sæson nu. Vi vil nok gerne bruge det vi kan finde her. Og hvis ikke, så i hvert fald det, der er i sæson i Danmark. Og det er jo altså så æbler og løg. Der er masser af planter, selvom at vi har haft frost. Så der er rig mulighed for at finde grønne ting stadigvæk. Og så er det jo sjovere at bruge dem, end at gå i supermarkedet. Man kan simpelthen ikke dø af sult, når man bor her. Nej, det er faktisk svært. Det at åbne en østers kan være en stor udfordring, men ikke for Frans. Han har prøvet det mange gange før. Altså, når jeg åbner dem, så har jeg, det er sådan, de er jo lukket her i et hængsel. Så den vil åbnes sådan her, den østers? Ligesom et skulderblad i virkeligheden her måske. Og så er det jo, jeg godt kan lide, lige at knække det hængsel af, eller åbne det. Klok. Fordi så har den ligesom ikke en vedhæftning, det her. Og så er det en stor muskel her, han vil lige skal skære. Og den sidder cirka der. Så hvis man nu kan ramme den, så kan man faktisk åbne den fint op. Og man kan se muskler der, hvis man rører ved den, så er den meget mere fast end resten af østersen, som er sådan helt bløddyrsagtig. Den er åbnet så fint, at man faktisk også godt kan se den skæller. Ja. Og en mund hernede, ja. En mund dernede, og en mave herinde, som hvis vi skærer den op, så vil den være helt mørke, grønbrun af alle, den har spist. Ja. Så den har virkelig været sulten, den her. Jeps. Og så bliver jeg lidt lækker sulten. For helvede, det gør. Der. Nå, ja. Det var en masse snak, Tanja. Nu skal vi fandme. Det er jo ikke, det er jo noget hvile hjem, vel? Hej, Sam. Ja. Hej, Sam.
I er i gang? Ja, ja. Jeps. Super. Hvad skal du lave? Jeg skal lave noget grønsteg. En steg rabbit i grøn. Og I kører østers. Vi laver østers på to måder. Fantastisk. Godt. Så bliver det 3 meter skuff. Ja. Hvor skal jeg stille mig? Jamen, der er plads derovre rundt om skorstenen over ved det bord derovre, og der er en vok til dig, og der er brænde i komfuret. Perfekt. Så du bare går i gang. Ellers har han jo grænde med. Nå, Frans, er det ikke nok det der? Jo, det er ikke plads til mig i hvert fald. Nej, så lægger jeg den her, og så lad os tage dem over til et andet bord. Sam er også naturvejleder, og går meget op i at bruge så meget som muligt fra naturens spisekammer. Og, som han siger, hvad er mere naturligt her om vinteren, end at bruge det træ, som vi kender som juletræ? Vi skal prøve at lave lidt langstik, som jeg har delt, og krydret med nogle urter og wrappet i græn. Og så skal vi se, hvad det bliver til. Det skal nok blive spændende. Det plejer at være godt, men vi skal have den krydret, og vi putter lidt hvidløg i. De urter, vi putter i, det er blandt andet noget vandgræsse, og det er noget citrontimian, som har forvildet sig ud i naturen, hist og pist. Vandgræsen kan man finde alle steder, hvor der er ferskvand, kildevand, og de kan godt lide det der 8 grader fra grundvandet af. Så det er der, man finder det. Så hvis man kender et af de steder, og det gør jeg, så kan man plukke det hele året rundt, hvis man ikke er ked af at få kolde fingre, fordi det får man. Nå. Jeg skal jo rykke noget græn af vores juletræ her, og når det skal wrappes, det er en fordel, at det er nogle lange stykker. Så det skal jeg lige have forberedt. Det er jo i bund og grund pyntegrønt, man står og laver. Bruger man det om foråret, så får man en mildere smag, hvis man bruger et lyse skud. Bruger man det her om efteråret, så er der lidt mere bund i. Så får du sådan en rigtig kraftig grænsmag. Så det er jo, om man kan lide det ene eller det andet. Nå, vi skal til at have wrappet den, og der er 1000 måder at gøre det her på. Alle kokke har været deres, og jeg har ingen af måderne. Jeg gør bare mit bedste. Det drejer sig om, det er en at få grænnen til at sidde så tæt på som muligt. Og så er det ligesom at binde en grænkrans. Man får bare grænnen lagt på dernede af, får bundet det fast, så det hænger fast på kødet. Og alt imens Sam binder flanksteken ind i græn, fortæller han også om, hvorfor han mener, det er en god idé at hente spiselige ting ude i naturen. Jeg synes, det er fjollet at gå ned i brusen og for eksempel købe brøndgarser, når man kan hente det ude i naturen. Jeg synes, det er helt tumpet at købe citron, når det er noget, der er så taknemmeligt, det kan gro alle steder. Får man en fra en aflægger fra naboen, eller hvem man nu får fra, så har man jo citron lige så overalt resten af tiden, hvis ikke man styrer det. Det skal gerne gro i en potte, ellers så stikker det af, fordi det breder sig. Det kan man så synes, at det er dejligt. Det dufter jo godt, men hvis man kun har citronvis i haven, er det måske ikke så godt. Nu er vi ved at være der. Det kommer bare til lige sådan en juletræ, der er snørret, jo. Men det bliver godt, når det bliver stegt. Tanja og Frans skal have fyldt de friskplukkede urter i alle østers, inden de skal ind i stenovnen. Nå, Frans. Nå, Tanja. Vil du lave østers med æbler og timian? Ja. Og nødder. Og hvad har du plukket? Jamen, jeg har plukket alt muligt skønt. Skal vi starte med det? Ja, sgu ikke. Det må vi selv. Lad os gøre det. Jeg har plukket alt muligt godt. Jeg har plukket fuglegræs. Det kan man jo finde i de fleste haver. Som et irriterende ukrudt, men det er der egentlig ikke rigtig nogen grund til, det er. Det er det, jeg lurer hjemme i København. Jo, ja, det er mange, der gør. Det behøver de slet ikke. Det smager ærter. Lidt grønt. Mm. Hvad har vi nu? 28. november. Mm. Og der er masser af det. Så har jeg selvfølgelig noget skvallerkål. Her. Også tænkte mig, at vi skulle hakke. Og der er de fineste bittesmå lægekokler. Og den bliver faktisk bare bedre og bedre fra nu af. Og selv når der er hård frost, har jeg plukket den nede ved Vadehavet. Den er helt klappet sammen, og så når jeg kom hjem og lagde den på køkkenbordet, så stod den lige så fin igen. Den er rimelig... Den er lidt peberrød-agtig. Ja, peberrød, sennep, rucola. Kraftig. Men de olier, de forsvinder ved opvarmning, så den er slet ikke så stærk, når man... Ellers skal man putte den på bagefter, hvis man gerne vil have det der
spark. Mm. Men den er sådan næsten asiatisk smagen. Lidt mere fuglegræs. Så har vi denne her jo. Og prøv at se, der er en blomst i november. Det er lige fint. Mm. Smalbladet timian, som vi plukker masser af her på Rømø. Og som har en lidt mildere timian smag end den klassiske sådan middelhavs timian. Altså den, der hedder officinalis, som vi også kender fra køkkenet. Men den er, den har en fin sart smag af timian, og så synes jeg bare, at det er fedt, at man kan gå ud og plukke det på Rømø, i stedet for at gå i supermarkedet. Bruno blæser det hele væk. Ja, så vi skal i gang med. Yes. Fortæl mig, hvad skal vi gøre. Sæt mig i sving. Du skal, nu tager jeg min urte tilbage, og så får du brættet. Imens der hakkes og snittes, fortæller alle tre om, hvad det er, der er fedt ved at lave mad i naturen og tilberede over åben ild. Vild mad, det startede med René Refsip fra Noma, som har haft en tanke om, at han synes også, det er fjollet, at vi går og køber ting, som vi kan hente i naturen. Og det er fører, der sundere, det vi henter ud i naturen. Og så det vil han egentlig godt have, at vi lærer det igen, fordi vi har jo vidst det før. Det har man altid gjort. Vi har bare glemt det, fordi det er jo nemmere at gå ned og handle. Så det vil han gerne have indført igen. Og så at børn faktisk ikke rigtig er med i køkkenet mere. Og det er også super ærgerligt, fordi sådan det sociale samvær og bare det at lære at have tålmodighed og vente, det er en god ting. Det skal man også kunne under madlavningen. Skal man bage en kage, så er den jo heller ikke bare lige færdig. Så det er sådan en grund, der er blevet væk, som man skal have genindført. Og det er super svært i dag, hvor alting går hamrende stærk, og man kan søge alting på Google. Men da man ikke kan spise Google endnu, så kan man jo blive nødt til at lave noget mad en gang imellem. Vi synes, at det er sjovt at lave mad på ild. Altså med brændefyret ovn og brændefyret kogeplader. Og så synes vi, at det giver jo sådan en, man bevarer den der følelse i kroppen med at være udenfor og være i naturen. Når man ikke går ind i sit varme køkken og tænder emhætten og så videre, men at man beholder de råvarer, man lige har hentet ud i naturen, beholder dem udenfor, og så tilbereder dem herude. Og man kan sige, vi står jo ikke ude i blæsevejret. Vi sidder jo i den her hytte, hvor der er noget læ og sådan, fordi ellers bliver det simpelthen for svært. Og, altså hvis vi stod derude nu i 15 sekundmeter, så blæste det her jo af hækkenfelt til. Men det der med at være udenfor, jeg synes også, det er vores erfaring. Nu må du rette mig, hvis jeg tager fejl. Jeg synes, altså folk bliver mere snaksalige, det er mindre formelt. Og så smager man bare, generelt bare bedre, når man er udenfor. Altså det, sådan er det jo bare. Det smager bare. Det giver bare en fantastisk smag, fordi man er sådan lidt mere sulten. Og kold. Men ja, det er lidt mere uformelt, og man kan, ja. Så jeg tror også godt, at vi vil gerne handlede folks opmærksomhed på den her natur. Altså det er jo det, ligesom, det er jo det, vi gør hver dag som naturvejleder. Vi vil enormt gerne få folk til at se, at der er tonsvis af eventyr lige om hjørnet. Vi behøver slet ikke tage til Azorerne eller New Zealand. Vi kan godt bare tage ud i det vildeste pløjer og finde en krabbe i en østerskal og hente noget mad hjem og spise sammen. Altså, jeg tænker, det handler også meget om samvær, og det understøtter natur også enormt godt. Synes jeg, er vores erfaring. Jeg synes, at når man er ude i elementerne og kan mærke, at tingene ændrer sig, lyset skifter og sådan noget, det gør noget andet. Jeg synes, det er super hyggeligt. Det her med, at når man står og laver mad, for eksempel sådan en eftermiddag, blandt andet med skolebørn, så de drøner rundt og laver alt muligt andet, fordi de kan ikke koncentrere sig om det, så sænker lyset sig. Vupti, så er børnene inde. Fordi de ved godt, det her omkring, det sker. Hvis man har åben ild, altså et bål, så er de også der omkring, fordi det drager sig på den her tid af dagen. Ikke? Og så samles man om det, og så er der ro til, så er der gode historier. Og man snakker om det, man har lavet om, altså, i løbet af dagen, så det er super godt. Det giver ro, og det gør dem jeg er gladere og med, altså væsentligt mere medgørlige. Det gælder også mig selv. Jamen, jeg tænker, det er også, altså, de børn, som måske har sådan lidt uro, i kroppen, de kan også bedre være med herude, ikke? Der er plads til, at de lige tager en runde på græsplænen, og hvis man ser, at Mikkel bare er enormt bøvler og har svært ved at sidde stille, så kan han være med til at hugge brænde eller tænde op, og så får han ro i maven. Det synes jeg da også er noget værd. For en god ordens skyld skal vi lige have gentaget, hvad det er, alle østers er fyldt med. Jamen,
har jeg jo jeg har puttet lidt æbler, og så har vi tavn lidt lidt nøje og drysset ud. Og så var det her, hvad var det nu, du havde plukket? Det her, det er en almindelig timian. Det er en almindelig timian. Det er sådan en, som de fleste har hjemme i køkkenhaven. Den smager ret kraftigt. Så det er omfra vores højde. Det er omfra vores højde. En almindelig timian, en lille smule år. Og så til sidst, så giver jeg den en lille smule øl. Og så om ganske få øjeblik, så smider det far ind i ovnen. Så bliver de bagt. Så hiver jeg dem ud igen, og så bliver de spist. Jeg putter nu lidt hakket løg på hver af østersene. Så får det en god klat smør og noget balsamico-eddike. Det kunne også sagtens have været en æble-eddike. Og så tror jeg lige, at jeg får Frans til at hjælpe mig med at plukke nogle af alle de her urter hen over mine østers, hvis du... For jeg tænker, øllet det... Ja, ja. Godt. Kan vente. Nå. Og så kom jeg til at tænke på det der med, at... At man bare kan gå ud og samle østers. Der er jo masser af andre ting i Vadehavet, man også bare kan gå ud og samle. Der er jo altså blåmuslinger, sandmuslinger, hjertemuslinger, krabber. Hvad har jeg glemt, Frans? Tang? Ja, tang. Vi har jo tang med. Vi skal spise en masse tang. Var det det, Frans? Ja. Cool. De er klar. De er klar. Hvor skal vi have bagt? Eller hvad man gør? Dejligt. Nu har vi sat dem ind, så skal de lige have 3-4 minutter. Ja. Og så bliver de sådan lidt så fast i kødet. Yes. Og smøret smelter, og alt er godt. Ja. Nu steger vi kødet af, at vi får det brunet, og når jeg mener, at det har fået nok, det passer faktisk tit med, at når nålene falder helt af, så sidder der kun sådan en pinde tilbage. Så er den ved at være der, og så tager vi den af og hviler den lige lidt. 5-10 minutter, og så skærer vi den op, og så skal vi smage på den. Så håber den er dejlig rosa i midten. Så gør du det sammen. Ja, det bliver det også. Med græn, hva? Ja, så skulle det prøves. Ja. Og jeg tager lidt tang med, fordi ja. Det har vi jo det udefra, så det tænkte jeg, at om vi kunne... Lave lidt chips, eller... Ja, det ved jeg ikke. Vi kan lige prøve. Vi fylder lige i gryde, gør vi ikke det? Jo, så tager vi det her op, og så laver vi nogle af dem. Altså, jeg vil bare sige, det der med det grænne der, det glæder mig til. Denne helt friske og flotte blæretang kan spises, som den er. Men den har også godt af at blive stegt i lidt olie, så bliver den mere mør. Vi har lige skyllet den en lille smule, fordi at så får vi det værste af sand og de små tanglopper og ting, og så er ud af. Og så vil vi egentlig prøve bare lige at give det en masse varme nu, for at se, om vi kan lave et eller andet let. Sprødt, chipsagtigt måske. Så det er egentlig bare det. Fedtstof. Varme. Tang. Og man kan lige se, lige så tydeligt, hvordan det skifter farve øjeblikkeligt, når det kommer i temperatur. Og vi tager kun den øverste del af det, fordi den sidste del hernede, den er alligevel trævlet og hård. Så tag den øverste del, og så knækker man den af. Og så satser vi over, vi har. Skal jo prøve her. Lille ekstra tilbehør. Tror du ikke, vi har nok af det, Sam? Jo, det tror jeg. Ja, det er bare en lille snack. Det er bare en lille snack. Bare lige for at prøve det. Se her, Tanja. Hej da. Lækre... Eller tang, i hvert fald. Nu prøver vi det. Og så har vi jo... begår den lille bolle, imens yes. At Sam han lavede kød, så har vi bagt bolle. Men nu var varm alligevel. Friske boller. Lidt lækkert til din østers. Og vi er så klar. Ja, i hvert fald. Ja, jo, men jeg har jo den her flankstik, som ligner sådan en grænfaskine. Ja. Men det tager vi lige af, og så skærer vi kødet ud. Så bliver det godt. På trods af bidende kulde, storm og regn, lykkes det at komme i mål med mad fra naturens spisekammer, tilberedt over åben ild. Og vi fra TV-holdet kan varmt anbefale vild mad, også om vinteren.